Troldmandens hemmelighed. Eventyret i den magiske have. Kapitel 1. Opdagelsen af den hemmelige have. Det var en af de magiske forårsdage på Skovbjerg skole, hvor solen skinnede varmt, og luften var fyldt med duften af blomster. Børnene legede glad og ubekymret på skolens legeplads, mens lærerne ivrigt forberedte den næste lektion inde i klasseværelserne. Sofie, Magnus, Emma og Oliver, en gruppe af nære venner, var midt i en intens leg, da de pludselig hørte en underlig summen, der syntes at komme fra en tæt bevokset buskads ved siden af skolens mur. De standsede op og kiggede forundret mod lyden. Nå, hvad tror I det er? Spurgte Sofie med nysgerrighed, mens hun pegede mod buskene. Magnus, der altid var den modigste af gruppen, trådte frem og trak forsigtigt nogle grene til side for at afsløre en smal sti, der førte ind i det grønne. Skal vi gå ind og se? Spurgte han med spænding i stemmen. Emma rystede på hovedet, mens Oliver skubbede til hende og smilte bredt. Kom nu, det bliver sjovt. Med en blanding af nysgerrighed og en smule frygt begav de sig ind på den smalle sti. Snart åbnede skoven sig for dem som et magisk paradis af farver og lyde. Træerne var tætte og grønne, og blomsterne langs stien var i alle regnbuens farver. Fuglene sang deres glade sang, og insekterne summede omkring dem som små, levende juveler. Wow, se her, udbrød Emma og pegede på en glitrende bæk, der løb gennem skoven som en lille sølvslange. Pludselig hørte de en forunderlig hvisken i vinden, der syntes at kalde på den. Sofie trak vejret dybt og kiggede på sine venner. Tror I, vi skal følge lyden, sagde hun med spænding i stemmen. De nikkede ivrigt, og med et skridt fulgte de lyden dybere ind i skoven. Efter et stykkes tid stødte de på en gammel stenmur, som skjulte en gammel, smukt dekoreret port. Wow, har I set noget lignende? Hviskede Oliver med øjne så store af overraskelse. De nærmede sig porten, og med et knirk åbnede den så langsomt foran den indbydelse til det ukendte. Uden tøven trådte de ind i den hemmelige have. Luften i haven var fyldt med en sød, fortryllende duft, og farverne var mere levende, end nogen af dem nogensinde havde set før. De gik gennem haven med undren og begejstring, og snart opdagede de magiske væsener og planter, der boede der. Små feer dansede i luften, og farverige sommerfugle fløj omkring dem. Træerne hviskede hemmelighedsfulde historier, og blomsterne nikkede venligt til dem, da de passerede. Pludselig standsede de op, da de hørte en forunderlig stemme, der kaldte på dem fra det fjerne. Hvad var det? Spurgte Emma, der kastede sig nervøs omkring. Magnus trådte modigt frem og pegede på en sti, der førte dybere ind i haven. Lad os følge lyden og se, hvad vi finder, sagde han med et snert af eventyrlyst i stemmen. Med en blanding af spænding og forventning fortsatte de deres rejse gennem den hemmelige have, uvidende om de utrolige eventyr, der ventede på dem for enden af stien. Det her var kapitel 1 om Troldmandens hemmelighed, eventyret i den magiske have. Følg med, hvis I vil have kapitel 2, 3 og alle de andre kapitler. Tak fordi I lyttede med.